Undskyld, kan vi stille dig et spørgsmål? Ja, det må du godt. Hvad tænker du om, at elselskabet EnergiPlus fjerner dobbelt så meget CO2, som deres kunder udleder? Hvad? Ja, hvad tænker du om, at elselskabet EnergiPlus fjerner dobbelt så meget CO2, som deres kunder udleder? Ej, for helvede, det er jo mit energiselskab. Og jeg har lige fået lagt el i hele kælderen. Fordi el, det er jo under en ild, jo. EnergiPlus! Jeg kommer til at sagsøge jer langt ind i helvede. Så langt, at I aldrig nogensinde kommer tilbage igen. Sådan noget frelst strøm. Var det klart? Var det irriterende? Har du også et horn i siden på klimaet? Så gå venligst ikke ind på energiplus.dk. De har mindre uden strøm og er oven i købet også billige. Satan! EnergiPlus. Mindre uden strøm.